ben, der sad så mange steder på UK og klappede. Jeg har ikke helt tænkt på, hvilket omfang jeg var for. Men jeg kan mærke, at det er glæden for at komme her og sige, at det rykker noget for. Det er meningsfuldt. Lige pludselig at have gået en mål. Alt den der kvalme, jeg var opnået, og bivirkninger med det der sprængte i kæmen, vil jeg sige. Nogle kræfter, de få kræfter, jeg har på at lave det der. Indslag og performance. I øjeblikket, hvor det der medicin også sat sig på mine lunger, så kan jeg jo ikke engang sætte mig ned på gulvet og rejse mig igen. Når kræfterne ikke er der til hverken at varetage sig selv, eller en pusning, eller få efterskab, så er det jo klart, at det ens der søger et andet sted hen. Det er altså oftere og oftere, jeg får at vide, kender jeg ikke far. Og det er oftere og oftere, jeg får at vide, vil kun nu. Jeg kan ikke engang være heroppe sammen. Det er jo klart, at det er den anden. Det er meget sjovt. Hun er bare på 2,5 år, som kræver det, hun kræver. Det skal hun også have. Jeg er enormt glad for at få muligheden for at sætte nogle flere ord på den her svære situation. Ja. Og jeg håber også, at fortællingen omkring det med at være forældre, som er i sådan en svær situation, har betydning for nogen, og kan sætte deres liv i perspektiv i forhold til det. Når jeg går på scenen til liveshowet, så kommer jeg til at stå helt ind. Og jeg håber, folk de også mærker, at det er en melankoli, der kan være rart lige at røre lidt.